eating a burger for the people. I dag skal vi ind og høre på sjovt spil omkring månedens sommerbøger. Birgit, månedens sommerbøger. Hvad er det for en ting? Jamen det er da sådan en lækker burger, hvor der er noget jordbærsalsa i, og der er noget mozzarella i, og der er nogle grønne, friske asparges i, der lige bliver stegt lidt. Og så bliver det sådan lige rørt sammen med basilikolie og sådan lidt. Ja. Du laver en ny burger hver måned. Ja. Er det et hit? Ja, det er det. Det er noget, folk de synes godt om, og nogle af dem har vi så valgt at sige, at dem fortsætter vi med. Blandt andet vores mexikanske burger, vi havde her for et par måneder siden. Den blev så stort et hit, så den har vi sat på som fast. Okay. Birgit, jeg skal lige høre en gang. Jeg har hørt lidt om nogle nye åbningstider her fra den første dag. Ja, fra 1. juni har vi åbent til kl. 20 om aftenen. Og lørdag og søndag åbner vi fra kl. 13 til kl. 20. That this world has ever seen.